sagde vi lige, at jeg skulle have den her på i morgen. Ring, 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 ring. Hov. Ring, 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 ring. Hvem er det, der ringer? Hallo. Hej, Barbie. Hej, Ken. Hvad laver du? Jeg prøver at tage, Ken. Hvad laver du? Ikke så meget. Må jeg komme over? Selvfølgelig, Ken. Okay. Hvorfor ser du sådan ud? Det var lillesøster, der gav mig tøj på i dag. Det gør hun altid. Ja. Du skal få Lise til det. Se mig! Jeg har dig, jeg har dig. Så. Barbie, jeg har tænkt på noget. Kan du det? Ja. Bobby, jeg elsker dig. Det vidste jeg ikke. Hvad mener du? Jamen, jeg har lyst til at kysse dig. Også på munden. Nej! Nej. Det vil jeg ikke. Nå. Nej. Du er slet ikke min type. Du er faren, når vi leger mor for børn. Ja. Ja, se på det der. Jeg vil have en rigtig mand. Buff! Hej! Det er mig, der er action man. Jeg leder efter Dr. X. Det lyder farligt. Det er det. Hedder du rigtig Action Man? Ja, men du kan bare kalde mig for Bo. Rambo! Redder du prinsesser? Ja, jeg redder alle, fordi jeg skyder dem. Og bagefter, så skærer jeg dem over med den her. Den er fin. Så skal man være stærk for at bruge sådan en. Ja, det er jeg også, fordi jeg træner hele tiden, og tager rigtig mange steroider, og spiser rigtig meget testosteron. Faktisk så meget, så jeg sveder det ud, prøver at sætte og lugt. Hvem er du? Nej, dig, flødekaramel. Jeg er Kent. Er du klar, Kent? Er du Superman? Nej. Bare Ken. I vil alligevel ikke kunne få min dragt frem. Ken, det er meget nemt. Jeg skal bare gøre sådan her. Huah! Huah! Hvordan gør du det? Det er bare sådan, jeg har lavet. hvad er det sejt. Vil du ikke nok lære mig det? Nej, gå væk! Jeg skal ikke have pilus på mig! Ken, kom her! Yeah. Vi gør dig til Action Man! Yeah. Så lærer vi dig at skyde, og så skyder vi efter hende der! Nej! Nej, det må I ikke! Sådan, Ken! Kom! High five! Vi går ind på drengeværelset, Ken! Kom! Yeah.